시절에. 네, 야회하자로 저처럼 하지 말지수 한국 유럽이 참 인수로 애플 레이플 디벌로비 플로그 베이멜 미스키트 베 저어제 무난히 아비아스 보이도 그치 대파스로 섹시 피슨 고야 티버 핏러스 아디스코 디오드 필드 빌 프리스마 그대 히비주 인수소 맨니 어필 Men der er sådan en lille bog, når han skriver ord. Jeg står ude i kitchen på mig selv. Du kan forvente, hvis jeg er en stretching kærlig kom med dig. Nej, du er sjovt, når blot skørs på min lønge street. The traffic starts jumping with force like me on the job. Yeah.
Hvad er det? Ny pige. Første dag. Med din afdeling. Min afdeling? Hvorfor de altid på min afdeling? Vi får brug for et sejlskab, kun til den her. Hej. Violet Newstead. Det er mig, der skal lade dig på os konsolidated. Cutie Burnley, rart at hilse på dig. Det er en ret stor dag for mig. Stor dag og stor hat. Tak. Jeg kørte hjemmefra en time tidligere for at være sikker på, at jeg ville være her til tiden. Men det var umuligt at parkere. Og så første dag på sit nye arbejde, og så er jeg også blevet lidt forkølet. Og vidste du, at parkeringsautomaten blev opfundet i 1935 i Oklahoma City? Undskyld dig. Jeg deler ud af ligegyldig viden, har jeg nervøs. Yes. Alt det her vil blive dit. Spændende, er det ikke? Så lad os komme i gang med en maskinskrivningstest. Jeg dikterer, og du skriver. Fra Franklin Hart Consolidated Industries til de ansatte. Når du planlægger din pension, hvorfor så det værd? Det virker noget bedre med papir i skrivmaskinen. Upsi. Hvor var det lige, du sagde, du havde arbejdet for? Jeg har aldrig rigtig arbejdet på et kontor før. Det siger du ikke. Du siger det ikke til dem, gør du hvad? Det er jeg ligesom nødt til. Ja. Jeg er virkelig ked af det, men jeg vidste bare ikke, hvor på mit CV, at jeg skulle skrive, at jeg har ingen erfaring, fordi jeg har brugt hele mit voksne liv på at passe på min mand, der lige har droppet mig til fordel for en 19-årig, der hedder Mindy. Du skal ikke græde. Så du har slet ingen erfaring overhovedet? Ingen. Er det så her, hvor du ringer efter vagterne? Nej. Det her, hvor jeg siger, jeg er klar på en udfordring, og velkommen hos Consolidated. Ej, tak. Mange tak. Jeg håber bare virkelig, jeg kan udføre jobbet. Det er jeg sikker på. Du skal nok lære det. Jeg har været hos Consolidated i 15 år, og du har den allerbedste til at lære dig op. Virkelig? Hvem har? Mig. For du skal vide, hvad du gør. Du skal gøre det i ro. For der skal rykkes, der skal trykkes. Du kan ikke hænge i skuffen, for vi har ikke tid til at fare omkring her omkring. Så husk at tjekke posten først.
professorer med hver sin tilsynsførende. Hold da. Hej, Margaret. Hej. Som øverste tilsynsførende rapporterer de to andre tilsynsførende til mig, og jeg rapporterer direkte til Mr. Hart. Hvordan er han? Ja. Han er lige blevet formand. Altså, han er virkelig rykket frem. Virkelig hurtigt. Og jeg har den dårlige ryg til at bevise det. Forresten, han bad mig om at finde en gave til hans kone. Hvad glæder du for det her tørklæde? Så det var en gave fra min mand, men nu hvor vi er separeret, så... Manden er myndig. Mange minder. Jamen hej, hvem har vi her? Judy Bønle, første dag. Hej Judy. Jeg håber, at alle har behandlet dig rigtig pænt, når vi står rundt. Hvis der er noget, jeg kan gøre for dig, så du bare kalde. For jeg ved godt, hvordan det var den nye pige her, Judy. Vi kan ikke lide hende. Jeg aldrig har lært at spille baseball eller football, for det er der, man lærer den kæde at komme så stærkt som sit svageste led. Hvis vi alle arbejder sammen, kan vi klippe njosserne af vores konkurrenter sidde i sus og dus i bjergstop. Sidde i sus og dus i bjerg og nosser. Så gennem dit billede. Jeg glæder mig virkelig til at være en del af holdet. Så du det, Violet? Det er den attitude, jeg leder efter. Forresten, er det der gave til min kone? Ja, det er det. Men jeg vil bare lige minde om, der står ikke ét ord i min jobbeskrivelse om at udføre din personlige gaveindkøb. Violet, for fanden. Jeg prøver at klare Judy her. Judy. Hvordan vi alle sammen er et team, og lige fra starten er der ikke til at tage min aflevering. Jeg forventer, at især én, som gerne vil få fremmest til ledelsen, viser lidt samarbejde og fleksibilitet. Capisce? Dorali! Kom her ind! Violet! Vær nu en sød pige og hent min kaffe. Ikke noget sukker, bare lidt sødmiddel. Jeg vil. Skal vi vende tilbage til diktator? Først vil jeg gerne undskylde for min opførelse i går side. Jeg er blevet med. Det gør ikke noget. Jeg ved, jeg går hurtigere mellem dem, og jeg er ikke blevet fanget endnu. Du ved, lige siden jeg gik den åndssvage fejl angående den konference i San Francisco. Stop. Du begik ikke nogen fejl. Ser du, jeg skal bare sørge for, at næste gang jeg bliver bedt om at arbejde til en konference, at der rent faktisk er en konference. Jeg har... Nu skal du se, hvad der sker. Jeg har købt en lille ting til dig. For at sige undskyld. Jeg er helt selv med det. Det er rigtig pænt. Det er rigtig ingenting. Jeg er en rig mand. Og jeg har mit checkhæfte lige nede i min bukselomme. Og du kan til hver tid bare skrive dit helt eget beløb. Så det kunne jeg gøre nu. Jeg skriver dit navn bedre, end du gør.
Skal vi vende tilbage til brevet? Alle ansatte, der ankommer mere end 5 minutter for sent, skal trække sin løn forholdsmæssigt derefter. Kære søde, der er lige, hør en gang, hvad jeg må sige. Ved du hvad, jeg drømmer om at gøre ved dig. Og så du ser ud, det gør sgu ikke ondt. For det jeg vil, er godt og sundt. For jeg er helt vild med dig. Her for dig, jeg er her for dig. Jeg er længe slem, det svæver jeg. Men åh, spil min instrument. Med venhilsen, nej sku, bestemt hilsen, fra Frankfurt Hart Junior. Så lige, find mig lige har det i sag. Ud bag lige. Jeg ser dig hele tiden i mit sind. Men dog et yndigt tak, havde du på.
Ja, hold da op, Dorothy. Sikke et yndigt tørklæde, hun har på. Ja, da. Det var en gave fra din mand. Åh, Frank, du er så betænksom. Jeg er så glad for, at han sætter pris på alt, hvad du gør for ham. Hvis har du kan tro, at jeg sætter pris på hende. Det var rart at se hende igen, hvis har. Ja, det er min yndlings. Italiensk havde det 4 uger solskin. Nu skal du høre, Lise. 4 uger. Er du blevet fuldstændig slået af den, eller hvad? Jeg kan ikke tage fri herfra i 4 uger for at rejse rundt i en anden italiensk loveboat. Der er vist en, der er blevet skiftet til koffeinfri, hva'? Ja. Så kan vi lige høre, hvad du får tid. Jeg er ked af, at jeg er forstyrret, Frank. Det siger jeg ikke kun fordi jeg gerne vil have, at du skal kunne lide mig. Glemte. Skift emne, John, din idiot! Godt, det er snart af weekend, hva'? Ja. Hey, ved du hvad jeg lige kom til at tænke på? At vi skal tilbage til arbejde. Ja, middag i morgen aften. Jeg ved ikke, Joe. Hvor længe må du ud for dine forældre? Jamen, jeg er junior revisor. Se, jeg kan tro og styre. Jeg kan ikke finde et bedre match. Det er det med junior og senior. Jeg kører mig lidt, og jeg tænker gang weekenden med min datter. Egentlig forældre, hun ved. Bare tænk med. Jeg er fantastisk sammen med fornærmede teenagepiger, der er på deres mor. Ah, jo. Jeg er jo gammel nok til at kunne være din søster. Jeg tror bare, vi virkelig kunne hygge os. Ja, ved du hvad? Jeg tænker over det. Du skal ikke tænke over det. Just do it. Just do it. Det kunne blive et fedt slogan. Hør lige her. Jeg har lige en til jer.
Hvad kalder man en kvinde, der har mistet 95% af sin intelligens? Skilt! Sjov, ikke? Jeg er altså ikke sikker på, at jeg kan klare det her. Jo, du kan. Men du er nødt til at lære trække. Du må ikke grave. Ser han tårer, så går han efter struben. Gentag efter mig. Jeg vil ikke grave. Jeg vil ikke grave. Det skal vi nok have arbejdet lidt på. Det kommer ked af det. Det dummer mig alle sammen mit udsigt.
mellem kvinderne og mændene på kontoret. Jeg ved, at Milton, han får 14.000, og jeg får kun 12. Ja. Vil du fortælle mig din blog? Vi snakker ikke om penge, skat. Oh, Violet! Fik du mit memo om medarbejdere og deler lønoplysninger? Ja, Ross. Jeg har læst de der bill. Fik du mit memo vedrørende overflødige memoer? Nej, vent. Hvad? Hallo? Det er Julie Burley. Hallo? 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 Det er Judy. Du lagde på. Gjorde du ikke? Jo. Men jeg græd ikke. Godt arbejde. Margaret, kunne du tænke dig at spise frokost med mig? Firmaet mener, at det er... Firmaet? Hvad er det for
Det var din beslutning, og du har bare fortalt mig hvorfor. Det er ikke så svært. Han har en familie at forsørge. Og det har jeg ikke. Min hænder er bundet. Kun han foretrækker, at han er en mand i den stilling. Den gamle drengeklub. Hey. Hey, hey. Det er altså stadig mig, der sidder her. Og jeg kan ikke bare sidde her og finde mig i den slags. Donny, kom her ind til mig. Violet, tilbage til arbejde med dig. Afsted. Det skal jeg nok. Men inden jeg går, har jeg lige en sidste ting at sige. Du skal aldrig omtale mig som din pige igen. Jeg er ikke din pige. Jeg er hverken din kone, din mor eller din elskerinde. Hvad? Jeg forventer at blive behandlet med en smule respekt og værdighed. Vel, hvad mener du med elskerinde? Åh, hold dog op, Dorothy. Alle om hvad ved, at du og Mr. Hart har en affære. En affære? Hvem har sagt det? Hvem har sagt det? Det har han. Hvad? Nu skal du ikke blive vred, skat. Blive vred? Du har sagt til alle, hvad jeg går i seng med dig. Det forklarer, hvorfor alle har behandlet mig som en billig tøjde. De tror alle sammen, at jeg klæder sig. Vent et øjeblik, jeg kan klare det hele. Du elsker det, gør du ikke? Det giver dig en slags billig fornøjelse. Som at samle papir op, eller hvad det bliver! Du bliver helt ophidset. Jeg har fundet mig i, at du har vraget på mig. Jeg kunne rundt om det skrivebord, for jeg har brug for det her arbejde. Men det var proben. Jeg har vist stået der uden min taske, og til nu har jeg tid og tog. For det er sådan, jeg blev opdraget. Men jeg svæver, hvis du siger et ord mere om mig, så hænder jeg den pistol, og så laver du op for handkøren med et skud! Åh, Mr. Hart. Jeg vil så fortælle dig noget. En af pigerne har begået en alvorlig brøde. Jeg overhører Maria Degau forsøger at samle lønoplysninger. Få hende ud! Og det er ikke fordi, hun ikke er blevet advaret om, altså, hvad skal jeg sige? Hun skulle have været væk i går! Altså, så rent teknisk er det ikke... Og for fanden! Så fyrer jeg hendes sted! Hvis de var glas, hvis det... Nok ligner jeg ikke en sensuel mamma. Jeg har bare sådan en særhemmet krop. En i er der en fuld af lyster og drama. Men følelser helt dæmmet op. Men hvis jeg bliver stoppet fri, Mr. Hart vil jeg sige, bare vent, du er i min favn. Og hvis jeg nogensinde får gør så garanterer du sig. Heart to heart, kind mod kind, mund til mund, skidt til land, op og ned, til jeg ved hvad jeg gør. Jeg i tænder musikken, smider mit tøj, løsner mit hår, begynder at sige. Som en tryllestav mod de piger, der fylder på din sti. Og jeg sapper dem bort, for jeg synes det er for hårdt. De siger om dig, men jeg er din pige. De ser på fællesskabs, du er der. For jeg synes, du er en stak. Yeah.
har en ny start. Er de ægte?
ikke så på dem i mit hoved. Nå, hvad var det billede af? Hvilket billede? Det er fra dit indre blik. Nå ja, det var et billede af alle dem på kontoret, klædt ud som gangster. Og de prøvede alle sammen at myrde Mr. Hart. Det var ligesom Fred McMurray i Double Indemnity. Det var en mørk og stormfuld aften i en by, der aldrig sover til middag. Men klubben var hot, og pigerne var hottere. De havde ansigter som filmstjerner og ben, der gik hele vejen herfra og til Pittsburgh. Eller det var det Hart troede, da han kom kravlende ud fra regnen. Og det var der, han fandt mig. Klædt på til at dræbe. Bogstaveligt talt. Det må jeg sige. Det burde jeg også have husket. Jeg tror også, at du kan danse. Så vil du bare se. Fantasier om dig i månens blege lys. Igen. Og jeg drømmer om at blive din allersidste kys. Så vil. Yeah.
sæt på. Lad mig se det på dig, at du er hele tanken, hvis du står på min læg. Wow, du har en god bandbrain! Vil du ikke blokke, eller hvad taler du til mig? Jeg synes, man skal vise det, man har. Mrs. Rose, jeg er ikke sådan en dreng. Kom og lad mig mærke de brystmuskler. Ja! Thank you.
Violet, lad mig lige en kop kaffe. Ikke noget sukker, bare lidt sødmiddel. Det er galt nok, jeg skal handle ind for kontoret. Half and half, sødmiddel. Og så skal jeg også lave hans kaffe. Jeg svæver, Joe. En eller anden dag, så eksploderer jeg. Fik jeg fortalt dig, at Ross beskyldte mig for intern fraternisering her til morgen? Hvad? Med hvem? Ja, hvem tror du? Med dig. Hvad? Hvad fanden tror den søde diktator hans holdninger, at det er? Vi har aldrig fraterniseret. Aldrig? Vores afgang på kontoret har været fuldkommen professionel. Absolut. Men hvis vi vil... Nej. Jeg vil gerne. Men Joe, jeg svæver. En eller anden dag, så får jeg nok, og så må Gud hjælpe Mr. Hart. Violet, hvor er min kaffe? Det var så lidt. Det må vist være den tid på måneden, hva? Okay, Mr. Hart. Hvis ikke jeg har så meget brug for det her job, så vil jeg. Hvad vil du? Bare du kan engang lave en hederlig kop kaffe. Den smager af lort! Ja, Ross. Violet, jeg er meget, meget skuffet over dig. Det første, jeg lærte, da jeg begyndte at arbejde for Mr. Harp, var glæden i at lave kaffen præcis, som man kan lide den. Jamen, tak for det, Cornelis. Violet, de har lige sættet røget op på 16. etage. Umuligt. Harp er stadig på sit kontor. Men du ved godt ikke, ikke? Jo, jo. Sig jeg dig, hvad der okay. Nå. Nej. Nej. Fuck. Sjovt i går. Ved du hvad? Det burde vi gøre noget oftere. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidst har grinet for meget. Nej. Og hvad med Mr. Hart? Er han stadig i live? Desværre. Han er helt glad for, at hans kone lige har taget på en månedslangs krydstogt til Sydhavet. Wow, hun er godt nok heldig. Nej. Nej. Hvad er galt? Jeg har forgiftet Mr. Hart. Hvad? Violet? Hvad kunne du? Det var ikke min vilje. Jeg kom til at putte rottegift i hans kaffe. Se, hvor en til æsker det er! Bortset fra den dumme i hovedet. Slap nu af, altså. Gem de æsker væk. Et par
ting sker, er måske ikke nok til at skade ham. Måske drak han det slet ikke? Nej, jeg har så tænkt mig at melde mig selv. Jeg ser til ham, og så finder vi ud af, hvad vi gør. Ja, lige her. Vi er straks tilbage. Okay, du skal holde ud. Okay. Værdet hånd ud. Han er vores eneste vidne, og så sker det her. Jeg orker det simpelthen ikke. Prøv at sige. Det har sikkert intet at gøre med Mr. Hart. Den stakkes, jeg så det komme. Vil du afskåre på at stå nogen hjælp med gift? Åh, Gud. De ved det allerede. Det ved vi ikke. Det er ikke tiden til at gå i panik. Hvordan har han det godt? Han er død. Nu er det tiden til at gå i panik! Jeg tror, at vi lige ved at underskrive nogle papirer, så vi kan udføre en operation. Jeg skal gå den grønne mire! Nej, jeg tager det nu roligt. Det er slut! Jeg kan lige så godt spare på besværet og give rottegiften med det samme. Det er bad walking! De damer. Det kan da også være lige meget. Jeg er en morder. Nej, du er ikke. Så en morderske. Hvad sidder Tanja Jumbie? Hun gav ikke sådan en pina, så hun elsker sig noget, når man tager til sin fødselsdag. Det gør så satans meget. Det spiller ingen rolle. Jeg får gaskammeret. Ligesom Susan Hayward i I Want to Live. Violet, slap nu af. Hun vandt en Oscar for den rolle. Julie, det hjælper ikke. Oh, jeg bliver spærret ind. Jeg mister mit job. Lad nu være med at gå i panik.
Judy. Jeg er jo ikke dum. Jeg er forgiftet, chefen. Tror du ikke, de fyrer mig for at bakke jer til som det? Okay, slap nu af. Vi finder en mødtelefon og ringer efter en advokat. Ja, det er her. Vi er straks tilbage. Jeg gjorde det. Mig. Skyldig. Nej. Jeg kan ikke gå ned sådan her. Undskyld. Vi er på vores kaffebarn, ligger. Kaffebarn? Nej, jeg er ny her. Ej, jeg er også ny her! Hvor arbejder de? Nedover. Og kapellet? Ja. Gud. Er han Ja, ja, han er. Ej, hvordan? Så meget kaffe. Nå, men jeg går lige ud og tager noget frisk luft med ham, ikke? Jeg mener, mig, jeg skal have frisk luft. Selskab. Nå, ved du læge? Ej, jeg så overhovedet ikke skrivet. Er jeg læge? Ja, jeg er læge. Så hvorfor taler jeg lige med dig? Pis af. Gør det tilbage. Gode nyheder. Jeg er ikke hysterisk, men jeg er helt klar i hovedet. Kom, vi skal have ham ud i bilen. Vi skal smide ham i floden. Nej, det er ikke det. Jeg skal bare tage lidt så stille det. Ja, vi henter Jolene, og så stikker vi af mod grænsen. Og Violet, du skal ikke være bekymret. Det er Dorothy's og min tur til at tage os af dig nu. Åh, Gud. Hvorfor græder du? Fordi I to tager ansvaret. Og det gør mig fint, mand. Åh Gud, de er tilbage. Vejle, vi tager væk, når det gælder kredet. Nej, sådan er jeg ikke. Her, betjent. Vejle! Jeg har en tilståelse. Det er det selv. Ligger en mand. Jeg aldrig har set før hende. Ikke har. Vejle, du gjorde det ikke. Jeg gjorde det ikke! Gjorde ikke hvad? Hvad får mig der her? Undskyld mig. Jeg bryder mig ikke om din tone. Hvad er dit tjekkeste nummer? Hvad? Er det måske ikke jeres lig? Jo. Og I har efterladt det her? Uden opsyn? Ha. Skam dem! Det kan jeg godt. Nej! Ved du hvad? Jeg tror fandme jeg siger. Efter jeg forsøgte at slå mig ihjel, jeg tænkte nok, at jeg ville vende tilbage for at forsøge at fjerne beviserne. Men Vejle, hun gjorde det ikke med vilje, det var et uheld. Så du indrømmer, at vi planlagde at myrde mig? Mr. Hardy, forstår ikke. Du kan gøre det godt igen. Hvad vil du komme til mig i aften? Har du set, hvad det her, jeg skal arbejde til? Hvem sagde, at jeg mig arbejde? Forklæder! Så bliver jeg nok nødt til at ringe til politiet, tror jeg. Mr. Hardy, jeg beder dem, de smadrer vores liv. Tænk på, hvad det
er det gjort? Det var ikke mig, der startede det her. Vi skal ikke prøve fra dig, eller du kommer til at fortryde det. Jeg vidste ikke, vi skulle prøve det her. Nej, det vidste jeg ikke. Du må ikke gøre mig noget. Du er så lækker. Tror du, det er sjovt? Tror du bare, det er en stor joke? Der er et andet telefon. Derovre! Mr. Hart, hvis du bare den telefon, så river den direkte ud af væggen. Nej, du må ikke gøre det mod mig. Hvorfor tager du ud af rettestikken bare et øjeblik? Rejle! Judy, kom herind! Åh, din tæn! Må man ikke have den slags sprog? Virkelig fået os til. For du har såret alle her, vel?
lyster som en sol. Hold nu det vores tur. Slip op fri. Det er en overkrop. Vi tager ikke noget overkrop fra dig mere. Du vender fri. Hvem er til fængen har? Jeg er menneske. Hvad er det? I'm not afraid.
Jamen, hvor er han så? Altså, jeg ved, han ikke er gået til frokost endnu, fordi hans frakke stadig er. Og se, jeg bliver ved med at fortælle, hvor farligt det er at efterlade en tæt cigar her. Der er presserende sager. Se, han skal ringe det sekund, du ser ham. Det kan du tro, Ross. Jeg ser, hvor han bare er bundet op et sted. Jeg er nødt til at gøre noget ved hende. Har nogen prøvet at skyde hende? Judy, vi har vist helt utrolig selvbeherskelse. Glem Ross. Vi bliver nødt til at finde ud af, hvad vi skal gøre med Harve. Hvad med at få fat i et par cowboys og banke ham hastigt? Jeg tænkte mere på sådan, finde noget, vi kan afpresse ham med. Sådan så vi ikke melder ham, og han ikke melder os. Hvad med en sexskandale? Få et billede af Hart i seng med en prostitueret. Hart har vel bare købt alle kopierne og sendt dem ud som julekort. Kom nu. Hjælp mig med at lede. Der må jo være noget. Ja, altså, der er jo ingen, der har lyst til at mødes med ham. Fordi, ud over Ross. Problemet er bare, at vi umuligt kan holde hinanden ret meget længere. Lad os sende hende på ferie. Det ved jeg nu ikke. Ross kan ikke tage mere end 14 dage, og det er måske ikke længe nok. Et sprogophold. Der er ikke i Danmark, hvor man skal bo der i en helt måned. Det er ikke læst fransk engang, da hans firma overvejede at åbne i udlandet. God idé. Hart skriver hende et memo om en større udvidelse. Han skal bruge chefer, der kan tale fransk. Tror jeg, hun vil tage afsted? Laver du sjov? Hun vil skyde paven, hvis det var Hart, der havde nået det. Jeg skriver memoen, og hun skriver det på ham. Bingo. Hvad er det? Regnskab. Det synes man, at Hart har taget fra kassen. Umuligt. Ingen chef ville da nogensinde forfalske regnskaber eller stjæle fra aktionærerne. Hvis vi skal kunne bevise det her, så er vi nødt til at kunne følge pengesporet helt tilbage til Hart. Vi skal undersøge hans regnkonti først. Det er her, hvor det virkelig belønner sig at kunne forfalske hans underskrift. Hvad med Joe? Han arbejder i bogholderiet. Kunne han ikke hjælpe os? Det er muligt, Joe er en del af bedraget. Jeg synes, vi skal klare det her selv. Hey, kunne det ikke være sjovt, hvis vi slog nogle forandringer op for Hart? Joe, hvorfor gør vi ikke det? Hvad mener du? Hvorfor styrer vi ikke kontoret, sådan som vi synes? Som at få lov til at have billeder og ting på vores bord? Ja, eller en hel times frokostpause. Tænk større. Halvanden time. Hvad med, at Hart aldrig kommer tilbage, og du bliver direktør? For stort. Jeg kunne aldrig blive direktør. Selvfølgelig kunne du det. Du ved, Vejle, det kunne du virkelig. Altså, det ville jo være skønt. Men det vil aldrig kunne lade sig gøre. Se, hvor langt vi er kommet allerede. Kom nu, Vejle. Drøm stort. Alt kan lade sig gøre. Altså, det ville jo være vidunderligt. Jeg kan næsten smage det. Rustin Keith. Firmaet udvider bla bla bla. Du er hermed tilmeldt Lester Sprogskole i
Denver, Colorado og så videre. Per omgående underskrevet Franklin Hart. Jeg skal væk fra ham. Jeg mener, væk herfra i en helt måned. Jeg bliver nødt til at se Mr. Hart med det samme. Så han gav mig lige vejen ud. Måske kan du stadig nå at fange ham. Hey, Julie! Kan du se Mr. Hart? Ja, jeg ser ham. Mr. Hart, vent lige et øjeblik. Øv. Du har vist lige misset ham. Jeg forstår det ikke. Hvorfor vil jeg gøre det her, uden at vende det med mig? Vi klager os. Det er strictly business. Som Mr. Hart altid siger. Som Mr. Hart altid siger. Jeg tror, at du vil finde alt, hvad du får brug for heri. Bon voyage. Bomber! Du må hellere se at komme afsted, Ross. Klokken er allerede 5. Thank you.
Det er godt nok vildt, at vores firma er begyndt at betale for afvænding, er det ikke? Ja, er det ikke også vildt, at der kun er gået 3 ugers afvænding, og Marken føler sig allerede som en ny kvinde? Jo, det er. Det er godt nok bare ærgerligt, at der ikke findes en afvænding for egoistiske, chauvinistiske, løgnagtige hyggelere, som vi kunne sende Mr. Hart til. Vi er så gode til det her. Ja, vi er. Vi burde åbne kontorer i hele landet. Cutie, hvor stort. Ja, du ved, vi har kun et par dage, indtil Ross kommer tilbage. Du skal ikke tænke på det. Vi skal nok klare det. Det håber jeg godt nok. Nå, jeg skal ned til børnepasningen. Igen? Ikke gør for det. De babyer er bare så søde. Dorlie? Hej, har du set din mor? Jeg tror, hun er nede i lokalet. Hun er ved at installere noget, de kalder en telefonsvar. Fedt. Mange tak. Frokost i dag, Dorlie. Jeg kan ikke i dag. Hvad med i morgen? Det er en aftale. Ej, men det er altså bare synd, at Mr. Hart er ude her. Alle sammen. En times frokostpause. Han er en ny mand nu, da. Med den mand. Jeg er ked af, at jeg ikke hjælper dig og Julie mere med nætterne. Men Duane her vil være alt for hans tipser. Jeg er bare ked af, at Jolene skal være så meget alene. Jeg kan ikke vente, til vi får krabbet for Hart. Så bliver alting anderledes her. 24-7. 24-7? Hvad skal det betyde? Det ved jeg ikke. Jeg finder ikke på det. Jeg havde aldrig troet, at jeg ville elske at stoppe og tage på arbejde. Hvis ikke jeg var spædre. Jeg tror, det var den der lige kontoret. Hvor er du sjovt, jo. Hvad er det helt præcis, du prøver at sige? Jeg må lige prøve igen. Godmorgen, Violet. Dolly, sikke en smuk dag. Siger du, at der er en anden Hart, der leder kontoret? Violet, hvad sker der med dig? Nej, jeg har det helt fint. Ja, du siger det. Ja, men det siger jeg. Jeg har faktisk lige sagt det. Okay, Dolly, vil du lige give os et øjeblik? Ja, jeg har også arbejde. Hvad sker der? Jeg siger dig, Joe, jeg har det fint. Og jeg kender dig. Det må du bare tage værd. Lad nu være med at skubbe mig fra dig. Tal med mig, seriøst. Du kan fortælle mig hvad som helst. Vi holder Hart gået ud til huset og prøver at bevise, at jeg har fusket med regnskaberne. Det var så ikke lige, hvad jeg lige havde forventet. Heller ikke jeg. Jeg kan ikke kende noget Hart. Nej da. Jo. Og hvis ikke vi finder løsningen i de næste 14 dage, hvis Hart kommer hjem på sit krydstogt, så siger der Joe, vi er på røv. Altså, jeg har adgang til alle kontorets finansielle konti, så jeg vil kunne tro, jeg vil blive det her. Er det sandt? Kan du se, hvad der sker, når du faktisk taler til mig? Oh, Joe, du er en skat. Jeg er en skat! Okay, Joe, ryk hurtigt. Violet, vi smitter med mig. Der er ikke tid til at tænke over det. Sig ja. Jeg ved ikke, Joe. Jeg synes jo, du er en skøn fyr. Nej, nej, nej. Ikke skøn fyr-tale. Giv mig én god grund til, hvorfor du ikke kan ud med mig. Og ikke noget drømmer med mig. Det er jo ikke sådan, at jeg engang er i 30'erne nu. Åh, Gud. Er du stadig i 30'erne? Hvad er der? Virkelig? Jeg er en enmandskvinde. Og jeg har haft min ene mand. Men Violet. Han har været død i 3 år. Har han ikke? Jo. Men nu gør det så meget, at han var bare for et øjeblik siden. Og han har næsten været væk hele mit liv. Det kender jeg godt. Men er det ikke på tide, du finder noget andet at se frem til? Vi bare skruer op her. Hver dag. Thank you.
kærlighed kan gro de hænder til noget i du ikke kender. Måske lige rundt om hjørnet, hvis du tør tro. Kærlighed kommer før du ser det, hvis du ikke ignorerer det. Pludselig lige en dag, så sker det. Lad den gro. Ej, Jo, det kan jeg altså ikke. Hvorfor ikke? Jeg er bange. Okay, så du holder hardt på noget sit hus, men du tør ikke at gå på en date med mig. Jeg har følelser for mig nu, men du er bange for at elske igen. Jeg ved, du bor sig, men du er også en mand. Vil det må gå sådan, hvis du bliver lukket ind? Det er at tage en chance, hvis det bliver en sand romance. Sidder du, jeg forandrer, eller er du stadig?
stolt af at kunne sige, jeg har det så godt nu. Jeg klarer mig meget bedre, end du nogensinde troede jeg kunne. Mit eget sted, hvor jeg er fred, hvor jeg kan lægge min plan. Det tog lidt tid, før jeg forstod, jeg er meget Judy, vidste I, at J.R.'s mor
mor er Mary Martin. I troede da ikke for alvor, at de tre tosser kunne få krammen på mig? Gjorde I? Mr. Hart, det er så den pistol fra dem. De er i store problemer. Jeg synes lige, at jeg kunne høre juniorbogholderens stemme, men det kan da ikke passe for. Han er fyret! Mr. Hart, tag dem sammen. Vi kan bevise, at du har stjålet tusindvis, og er der tusindvis af dollars hos Consolidated. Prøver du helt alvorligt lige nu at sammenligne lidt kreativ bogføring med det, I tre har gjort mod mig? Mr. Hart, kan vi ikke tale om det? Selvfølgelig, Dolly. Vi går ned og får os en lille snak med politiet, søger den bedste advokat i byen og går fri med sit tre hyr. Går i fængsel for overfald, tidligere og morsøg! Nå, det er bare så forsinkt mere. Hvem er du? Hvem er du? Margaret, kan I ikke genkende mig? Du er den gamle drunkenbold. Det var jeg. Men tak for at firmaets nye arbejdsprogram satte mig til en helt kvinde. Og jeg vil bare takke dem så meget for de små opbakningsbeskeder, du... De små opbakningsbeskeder, du gav mig, mens jeg var på det afvendingskursus. Jeg kan ikke sige dem, hvor meget det betød for mig at få at vide, at jeg var sådan en dygtig pige. Ser hun ikke godt ud? Jo, hun gør. Se lige hendes far. Afvænding! Hvad fabler hun om? Det har jeg aldrig sagt god for. Det har du i hvert fald, Mr. Hart. Du har skrevet under på hver eneste memo. Hver eneste memo? Der havde lige glemt en Mr. Tinsworth her på vej. Er Mr. Tinsworth på vej herop nu? Hvem er Mr. Tinsworth? Tinsworth er formand for bestyrelsen. Lort! Lort, lort, lort! Lort! Monsieur Arsene, je suis ici! Lort! Mr. Tinsworth, det er godt at se den, sir. Hvad skyldes æren? Hvorfor det er det? Julia... Det er fordi, at her hos Consolidated, der tænkte jeg, at vores medarbejdere var mere produktive, hvis de var afslappede. Så derfor har vi indført noget, vi kalder Casual Friday. Casual Friday. Det lyder sådan til meget godt, men det er torsdag. Og det er det også. Men de kender Mr. Hart altid et skridt foran. Det må jeg sige. Jeg er målløs over, hvad der er sket i denne afdeling over de sidste 4 uger. Sødt, jeg er så glad for, at de er kommet. Der er virkelig noget, vi skal snakke om her. Det kan du bande på. Jeg skal vide, om jeg har ansvar for disse kvinder. 20% stigning i produktivitet. Hvad? Er det disse kvinders fortjeneste? Nej, det var Violet, der var anføreren. Violet Houston? Den Violet Houston. Jeg har hørt meget om dig gennem morgen. Tak, Mr. Tindrøring. Nå, Violet, fortæl mig lidt om, hvad der er foregået her. Jo, altså... Mine to kollegaer, Dorothy Rhodes og Judy Bailey og jeg, vi tænkte, at der nok kunne trænge til at ske lidt forandringer her på stedet. Ja, vi tænkte, at med børnepasning og flextid og en hel masse andre ting, så ville det være meget rart at være her på Consolidated. Og det ville hæve produktiviteten samtidig. Og Mr. Hart har kvitteret for hver eneste memo. Hver eneste memo? Hvor mange memos taler vi sådan cirka om her? Det vidste jeg ikke om. Okay. Hej. Jeg er stolt af dig for at få sådan en kreativ tankegang. Og så fra sekretærer, ikke mindst. Gud. Jeg vil have dig ved min side her. Jeg tænker, det betyder, at du kommer og arbejder for mig. Åh, det ville være en ærse. Tinsworthy, inden de
træffer den beslutning, så synes jeg lige godt, de kunne tage at kigge på den her fil først. Før vi kommer til det sø, så synes jeg, at de skal vide, hvad disse piger virkelig har haft gang i. På trods af, hvor hårdt jeg har knoklet, for at få det her firma til at føle som en familie. En familie? Eller de ofre, jeg har bragt, for at få mine piger til at nå deres fulde potentiale. Dine piger? Mens de har malet skrivebord og hængt gardiner op på byrådet, så vil jeg sige. Så har de virkelig holdt mig som... Gissel. Vejle! Undskyld mig. Det kan da være lige meget. Det kan ikke være sagt, inden han får ram på os alligevel. Altså... Ikke hvis man tilbringer de næste 30 år i fængsel på pindevenner i Nebraska. Jeg siger til hans rygge. Det her sted var et helvede, før vi overhovedet det. Vi knokler rundt, mens han sidder inde på sit kontor og leger sin jættelige godt slag. Altså... Og så tager han bare hele æren. Vent et øjeblik, søn. Nej, jeg vil bare... du lige Vi knokler bare ned på sådan her hos Kristallet, for at få det hele til at fungere. Og hvis det ikke engang er nok for at blive set, hørt eller respekteret, hvad er så? Og så, nå ja, så kidnappede vi Hart og smed ham om bag min bil. Den kom som et lille svin på markedet. I den dør. Vi prøvede bare at gøre det hele meget bedre her. Og nu får han bare hele æren. Og vi får mellem 10 år og livstid. Gissel, lille svin. Lille dame, du er noget spørgfuld, er du ikke? Så hun lyver slet ikke. Hun er helt ret. Ja. Jeg er så imponeret over det, der skete de sidste par uger. Jeg får fravandt helt til toppen. Tak skal du have, sø. Vores foretagende politik er netop ved at få luft under vingerne, og jeg tænker, at vi bruger en mand til dig dernede. Bolivia? Tillykke, Mr. Hart. Jeg kan ikke komme på nogen, der har fortjent den nu, jeg har kæmpet. Så hvad med Violet? Hun ved lige så mange faktorer, som jeg gør. Endnu en genial idé. Kun en visionær som dig, der forsker med fælde direktør. Men hvad? Det var ikke det, jeg gjorde. Det er selvfølgelig kun, hvis du vil have jobbet, Violet. Jeg ved ikke. Jo, jeg vil have det. Jeg melder mig frivillig til at tage mig med så hardt til Bolivia. Jeg tager fulde fransk. Vi får brug for dig her. Du kommer til at referere direkte til Violet. Så tak. Rigtig tak for tilbuddet, men... Du må hellere se på pakker, Frank. Jeg har fået til mig, at der er militært på vej ned, og du ved, hvordan det kan være rejse. Så hvis vi lige kunne tale om det... Ja, til ikke nej. Tillykke til jer alle tre. Vi skal ikke bekøre jer hardt. Vi får ikke til at igen for en lang tid. Jeg vil lave flere kunne jeg også gøre. Men vi måske ikke helt af mig. Nej, Judy. Det tror jeg, vi lader Ross tage sig ud. Det er lidt, indtil hun fandt en lille opfattelse. Klapper
kunne vi rigtig godt tænke os at takke nogle af dem, som har hjulpet os med den her helt fantastiske musical. Så hvis vi starter, så vil jeg gerne bede Esben fra koret, ensemblekoret, til at komme her. Jeg kunne godt tænke mig at få den helt vildt, mest fantastiske person i hele verden, min mor, heroppe. Maj! Så skal der også en stor tak til Inge, som desværre ikke er her i dag, men som har stået på den flotte baggrund. Her om bagved. Tak skal du have. Så vil jeg også gerne have Katrine herop, som har stået for alle rekvisitterne. Og også en tak til... Så er der en blomst til Henrik, som har været sanglærer for mig og Anton. Og det har været et ekstra hårdt arbejde, for hverken mig eller Anton har nogensinde prøvet at synge før. Rollerne, og derudover også stået for PR, så hvis vi kan få Lene herop, så vil jeg... Jeg vil godt starte med at bede om at Nikolaj Allerup om at komme op, som også har hjulpet med at instruere og... Som er tydeligere elev, som har været med før. Og så vil jeg også godt bede om, han sidder derude et sted, Jakob Sylvest. Yes, så har vi nogle skønne dansepiger, som har hjulpet alle danserne med at danse, og den første det er Julie, som desværre ikke er her i dag, men vi så ses med nogle klap til Julie. Jeg ved ikke, hvem af jer, der skulle gøre det.
haft mange søvnløse nætter for at lave noder og øve videoer, og har brugt virkelig mange weekender og dage på at lave musikken og være sammen med orkestret og sammen med os. Så ja, tusind tak. Jeg vil takke, så hvis Staten vil høre op. Helt en fritid på at få det her til at fungere. Daniel er lige blevet far. Og han der... Sige tusind tak, fordi I ville komme. Mange tak.